Jeg har en lille fortsættelse af den forhenværende video omkring solcelledrift off-grid. Det betyder sådan set bare, at alt her har ikke forbindelse til det offentlige elnet. Der har en generator til min vandpumpe, og det er simpelthen fordi, altså, min inverter kan nemlig ikke lave så meget strøm, som jeg skal bruge til den 1000 watts pumpe. Det er lidt kedeligt, men sådan er det. Nå, nu skal jeg se. Au, for fanden der. Brænd eller bare tær. Det måske ikke så godt sammen. Jeg vil lige sige... Nej, jeg vil ikke lige sige noget. Jeg vil vise... Her har jeg en elmåler. Hvad står der derinde? Der kom en ny mål op for et par år siden. Det kan jeg ikke lige se. Det er forbrug 0. Aha. Det er slet ikke dumt. Og det er jo lidt sjovt. Den skide elmåler, den koster jo cirka 100 kroner om måneden, siden der, uden at låse strøm igennem den. Jeg ved ikke, om der kommer moms eller afgift oveni. Så kan det være, det 125 kroner om måneden, hvis det er deromkring. På et år sidder den måler der og koster det samme som et nyt solcellepanel. Og solcellepanelet, det giver strøm for altså. Også om vinteren. Bare solen skinner. Ganske fint er det. Nå, men på 10 år har elmåleren kostet det samme. Elmåleren alene har så kostet det samme som et 2 kW solcellepanel. Eller solcelleanlæg. Anlæggets levetid regnes til at være 20-25 år. Men mig bekendt, hvis ikke den smadrer sig et panel her, så kan det måske køre 30 år, 40 år. En del af de første paneler, der nogensinde har lavet static, de fungerer stadigvæk. Det er ikke så dumt sådan noget. Det gode ellers ved solcellepaneler her. Intet mekanik, der kan gå i stykker. Det er rent elektronisk. Der er ingenting, der sidder og flagrer vinden og bliver slidt eller laver larm. Det kan jo ikke blive ret meget bedre. Ja. Hvad skal man sige? Jeg tror, det her det bliver fremtiden. Og solcellepanelerne bliver bedre og bedre. Hvad har virkningsgraden på den der? 20% af solens energi, der bliver omdannet til strøm. Det er en god ting. Godt. Det var vist det. Nå, nej, det er ikke fordi jeg har noget imod at være koblet til det der offentlige elnet. Men det er blevet lidt af en principsag, at man ikke skal kan tillade sig at tage penge for en vare, man ikke får. Hvorfor skal jeg leje en elmåler? Det er jo lidt underligt noget, fordi den er betalt for mange år siden. I form af afgifter og alt muligt andet. Hvorfor skal man også betale for... Hvad hedder det? Transportafgifter af sit strøm. Altså... Det der skide elnet, det må da efterhånden bare være blevet betalt. Fordi så billig er strøm jeg altså heller ikke. Ja. Det er en pengemaskine, vi er tvunget til at være koblet på, men den skal fjernes. Så vil jeg hellere have sådan elpaneler eller solpaneler her. Nå jo, så er der en detalje mere. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har smidt den hen, men jeg har bygge en generator. 24 volt, 110 ampere.
Jeg ved faktisk ikke lige, hvor den smidte den hen. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den. Nå ja. Står jo inde i et skur. Det der er i benzin, 1 kilo benzin, det indeholder næsten 10 kilowatt-timer energi. Hvis jeg skulle have den samme energi i form af el, så skal jeg bruge 25 kroner. Der står den i ordet. Kan man se noget? En billig kinesisk plæneklipper fra Harald Nyborg til 800 kroner. Generator direkte forlængelse med 110 ampere, 24 volt. Den kan jeg bruge i nødstilfælde, men det har jeg ikke haft brug for endnu. Ja. Nå, hvis jeg udnytter varmen fra sådan en motor der, og strømmen totalt 100%, så har jeg cirka i runden tal 2 kilowatt-timer strøm, hvilket jeg skulle betalt 5 kroner på elnettet. De resterende 8 kilowatt, der bliver ud af det benzin, det bliver selvfølgelig til varme, henholdsvis til køling af motoren og i udstødningen. Totalt 10 kilowatt. Varmen kan vi bruge til opvarmning af varmt vand, eller boligopvarmning, eller hvad man nu har lyst til. Skal bare lige have samlet sammen i en kasse af nart. Send den varme luft ind, eller varmt vand. Forestil jer, 10 kilowatt-timer koster 10-11 kroner, når det er benzin. Strømmen koster 25 for den samme energi. Er det ikke lidt grotesk? Nå, sådan har vi så indrettet vores danske energisystem. Det var sådan set bare det, jeg ville sige. Kommenter endelig, hvis der er nogle spørgsmål, fordi at, det kan være, jeg kan svare på det. Måske. Godt. Ha' en god dag. Tak.